Cuba-krisen er en betegnelse, man bruger for de 13 dage i 1962, hvor både USA og Sovjetunionen fremsatte trusler om atomangreb på hinanden. De 13 dage varede fra den 16. til den 28. oktober. Cuba er en lille ø, der ligger 140 km fra Floridas kyst. Den har tidligere været amerikansk koloni fra 1898 til 1902, hvor Cuba blev selvstændig. Men i 1962 var Cuba stadig dybt afhængig af USA, og USA havde også en kæmpestor indflydelse på Cuba og dens regering. Cuba havde en meget stor forskellighed mellem fattige og rige, og mange levede i dyb fattigdom. Revolutionen i Cuba blev ledt af Fidel Castro, som ønskede lighed og frihed fra deres afhængighed til amerikanerne, og han ville indføre demokrati. Præsidenten John F. Kennedy forsøgte adskillige gange at vælte Fidel med ca. 600 hemmelige sabotage udført af CIA mod Cubas supermarkeder, broer, snigmyrder, kubanske embedsmænd og diverse. Disse sabotager var kaldt Operation Moongoose. De forsøgte også en invasion mod Cuba, kaldt Svinebugten, som også mislykkedes. 6. august 1945 kastede USA en atombombe over Hiroshima, en japansk by. Den 9. august samme år kastede de igen en atombombe over Nagasaki, igen en japansk by. Og Japan overgav sig. Sovjetunionen reagerede på dette og ved at lave deres egen atombombe. Og i september 1945 afprøvede de den succesfuldt. Den havde selvfølgelig bare udspioneret amerikanerne. USA svarede ved at opfinde en 1000 gange kraftigere våben mod en atombombe, nemlig brintbomben. De prøvede den i november 1952, og den jævnede en lille stillehavsø. I august 1953 fik Sovjet også en brintbombe i eksplosion. USA gik i 1950'erne i gang med at udvikle raketter, som kunne indeholde brintbomber over større afstand. Så i 1957 fik de opfundet Atlas-raketten, som havde en rækkevidde på 9.700 km og en træfsikkerhed på 1,5 km. Det var det første interkontinentale raketvåben, også kaldt ICBM. 4. oktober affyrede Sovjetunionen en raket op i rummet, som medbragte den første rumsatellit, kaldt Sputnik. Dens primære funktion var at være den første satellit, så amerikanerne skulle tro, at Sovjet havde satellitter i rummet. Og amerikanerne troede på det, og de troede, at det betød, at Sovjet var i stand til at bygge langtrækkende raketter, ligesom amerikanernes ICBM. Men Sovjet var overhovedet ikke i stand til det. Ved testflyvningen kom deres raketter flere hundrede kilometer ud af kurs. Det var kun i stand til at bygge gode, korttrækkende raketter, som kunne nå Vesteuropa og ikke USA. Nikita Khrushchev, den sovjetiske præsident, bluffede over for USA og sagde, at de lavede interkontinentale raketter som pølser. Senere blev fotografier taget af et spionfly vist, og de viste, at Sovjet næsten ingen interkontinentale raketter havde. Selvom John F. Kennedy, præsident i USA, valgte i 1960'erne, vidste det, blev han ved med at oppuste sig selv, og i 1961 rådede USA over 18.000 atomvåben, som var 1 million gange større end den USA havde kastet over Hiroshima. Kennedy afslørede Khrushchevs snydenummer med raketterne ved at fortælle verden, hvor langt bagud russerne i virkeligheden var i atomkapløbet. Lige så stille begyndte man at se krig på en ny måde. I stedet for at bekrige hinanden, skulle man opfinde større og farligere våben for at afskrække fjenden fra at starte en krig. Mens Sovjet og USA havde et atomkapløb kørende, overtog Castro magten på Cuba. Noget af det, der gjorde, at amerikanerne ikke ønskede Castro som Cubas præsident, var, at han uddelte deres, altså amerikanernes, jord på Cuba til bønderne. Cuba var meget afhængig af deres sukkerrørshandel med USA, og ligeledes USA af Cubas produktion. Fidel væltede Fulgencio Batista og overtog Cuba. Derefter indledte han et militært samarbejde med Sovjetunionen. Efter Cuba havde slukket for handel med USA, ledte de efter en ny partner, og det blev så Sovjetunionen. Fidel Castro var sikker på, at en ny invasion var under opsejling,
så derfor indledte de samarbejde med Sovjet. På grund af Fidels frygt for invasion indgik de en aftale i fuld fortrolighed og satte militærstyrker og atomvåben op på Cuba, hvilket havde styrken til at udslette hele USA. De når ikke at blive færdige, før USA den 14. oktober 1962 opdager våbne på Cuba og tager luftfotos. 2 dage efter billederne bliver taget, fik præsidenten de dårlige nyheder at vide. Der startede Cuba-krisen for USA. Kennedy bliver først meget vred, da han havde lagt mærke til, at de mange skibe, som transporterede våben, og havde spurgt Nikita om, hvad der foregik. Nikita havde forsikret ham om, at han aldrig nogensinde ville sætte angrebsvåben op, så Nikita havde jo lovet for ham. Samtidig blev han også bange, da der var våben nok til at udslette hele USA, så hvis USA begyndte at bekrige enten Cuba eller Sovjet, ville han udsætte hele sit land for stor fare. Kort efter de dårlige nyheder samlede han chefrådgiver, og de diskuterede i flere dage om, hvad de skulle gøre. De første 5 dage af krisen mødtes de hemmeligt, mens de sagde til omverdenen, at alt var i den skønneste orden. Der var mange muligheder om, hvad man kunne gøre, og alle var uenige. Nogle mente, at USA bare skulle bombe Sovjet og Cuba. Men én ting var alle enige om. Præsidenten var nødt til at handle for at få fjernet raketterne. Nogle snakkede også om et overraskelsesangreb, men det var Bobby Kennedy, John F. Kennedys bror, stærkt imod. Folk diskuterede i flere dage, indtil McNamara, Amerikas daværende forsvarsminister, foreslog en alternativ taktik. En flådeblokade, hvor USA skulle stoppe og undersøge alle russiske skibe på vej mod Cuba og returnere dem med våben. Det gode ved en blokade var, at det var et svagt pres, som kunne give Nikita mulighed for at bakke ud. Hvis blokaden mislykkedes, kunne man øge presset på en anden måde. Søndag den 20. oktober offentliggjorde Kennedy sin beslutning til chefstaben. Han ville iværksætte en flådeblokade af Cuba før et luftangreb. Siden en blokade var ulovlig, kaldte man det en karantæne. Desuden støttede alle NATO-ledernes lande og organisationen af amerikanske stater ham. Da det mandag den 22. oktober blev offentliggjort i en tv-tale, blev han mødt af en stor modstand omkring i verden. Da Nikita og Castro blev informeret, kæmpede Nikita for at holde Castro tilbage og ikke starte en krig. Skibene blev sat i vandet, og onsdag den 24. oktober nærmede de 2 første russiske skibe sig. Skibene stod bumstille i vandet og ville ikke nærme sig de amerikanske. Mens krisen fortsatte, udvekslede Kennedy og Nikita breve. I starten var de meget fjendtlige, men den 26. oktober modtog Kennedy et anderledes brev fra Nikita. Nikita skrev meget om krigens rædsler og forholdet mellem USA og Sovjetunionen. Og til sidst i brevet skrev han, at han lovede ikke at sende flere våben til Cuba, hvis amerikanerne ikke ville invadere dem. Selvom håbets lys var tændt mellem præsidenterne, blev lørdag den 27. oktober, også kaldet sorte lørdag, den værste dag i hele krisen. Den første dårlige ting var, at Nikita havde holdt en tale, hvor han havde forlangt Kennedy at trække sine raketter fra Tyrkiet tilbage. Selvom Kennedy allerede havde tænkt, at de skulle væk, ville det nu ligne, at han overgav sig, og det ville være et slag for NATO-alliancen. Senere på dagen var et spionflys pilot blevet skudt ned i en misforståelse. En forvirret russisk general havde skudt, da Fidel havde givet udtryk for, at USA var ved at invadere Cuba, og derfor troede generalen, at de skulle skydes ned. Det viste bare, at Nikita ikke havde styr på sine tropper. Det amerikanske militær pressede på, men Kennedy måtte kæmpe for at holde dem tilbage. USA og Sovjetunionen var på randen til atomkrig. Bobby Kennedy og Ted Sorensen, præsidentens sekretær, fik en sidste mulig fredelig løsningsidé. Præsidenten skulle ignorere Nikitas anden udtalelse om de tyrkiske raketter, men acceptere tilbuddet i den første. De lavede et udkast til et brev, hvor Kennedy lovede ikke at invadere Cuba, hvis alle... Når Nikita havde gjort det, kunne de begynde at tale om andre våben. Og som et ekstra plus på planen, skulle Bobby Kennedy snakke med den russiske ambassadør Antoni Dybrunin om situationens alvor vedrørende det amerikanske militær. Bobby skulle også sige, at de tyrkiske raketter ville blive fjernet senere, men der ikke ville komme en officiel bekendtgørelse. Bobby fortalte Dybrunin, at tiden var ved at løbe ud, og hvis ikke Nikita ville få fjernet våbnene hurtigt, ville Kennedy ikke holde militæret tilbage. Lige så snart, at Dybrunin fortalte Nikita om militærets stærke ønske, blev Nikita skræmt og fjernede raketterne straks. Fidel Castro blev vred, og under krisen var han helt indstillet på krig i USA. Og det var Nikita, der holdt ham tilbage. Efter Cuba-krisen underskrev Nikita og Kennedy en fredstraktat,
og efter Svinebugten den 14. april 1961 havde Fidel Castro fået blod på tanden. Han blev langsomt magtsyg af alle sine tilhængere og endte som et tyran for det folk, han tidligere beskyttede. Han følte sig forrådt af Nikita, da han ikke kontaktede ham om fredstraktaten. Cuba er det eneste land, der stadig fører kold krig mod USA. Amerikanerne har faktisk indgangsforbud i Cuba, hvilket vil sige, at de ikke må tage til Cuba, uden at de har fået lov af begge regeringer.